Godmorgen alle sammen, og velkommen til min daily vlog video. Jeg er lige nu på vej ned til min cykel, og det er også derfor, jeg ikke rigtig snakker så meget, fordi at klokken er 6:30, og det er måske meget tidligt for de andre, der bor i opgangen. Mange af mine videoer bliver korte, fordi at jeg ikke rigtig laver noget, når jeg kommer hjem. Som for eksempel i går, der var vi ved Kronborg, og jeg ved ikke, om man må optage inden ved Kronborg, så det valgte jeg ikke at gøre. Og jeg ved, at mange af jer godt kan lide lange vlogs, men nogle gange synes jeg, at det er svært at lave lange vlogs. Og jeg har det bedst med at engang med at kunne slappe af og ikke tænke på, at jeg skal lave videoer hele tiden. Så nogle dage, så bliver de altså vloggene korte, og det håber jeg, I vil kunne forstå. Jeg forstår simpelthen ikke dem, der skriver haters kommentarer. Hvad får de ud af det? Og hvad er meningen med det? Får man det godt ved at skrive haters crap, eller hvad? Jeg forstår det virkelig ikke. Nogle af jer vil rigtig gerne se noget haul, nej, haul et eller andet. Hvor jeg viser nogle ting, du kan gøre ved dit hår. Men jeg kan ikke lave sådan en video, fordi jeg har for kort hår til det. Så det må vente til, at jeg får længere hår. Der er nogle dage, hvor vi bare er færdige med det hele, med at vaske op og rydde af. Så nogle gange, så vælger vi at gå tidligere. For eksempel i dag, der blev vi færdige 1:45. Og så holdt vi en lille pause med noget solvand. Og nu er klokken 2:15, og de andre er taget hjem. Men jeg tænker, at jeg lige vil feje gulvet, inden jeg tager hjem af. Fordi at på min vagtplan, der står der, at jeg har fri 2:30, og jeg vil gerne have mine penge. Så derfor venter jeg med at gå til halv, fordi at jeg har fået at vide, at ikke går før, fordi at kontordamerne, de har styr på det. De lægger mærke til, når man bipper ud, og så får man en skideballe, eller man ikke får så mange penge, som man burde have. Det er super skønt, at vejret er så godt, som det er, når man får fri. Så nu vil jeg forbi biblioteket for at skrive blog, og så skal jeg ned i byen. Og jeg tænker, at I lige får lov til at se lidt omkring vores by. Jeg tør bare ikke at love, at jeg optager så meget, når jeg er nede i gågaden. Fordi jeg synes, det er lidt pinligt at optage, når der er mange mennesker. Så måske får I set lidt. Jeg skriver blog på Kulturværftet, fordi vi desværre ikke kan få internet på min computer. Jeg ved ikke lige helt hvorfor, men den vil åbenbart ikke. Jeg tror også, fordi det er en gammel version af min computer. Altså. Som I kan se, så har jeg fået skrevet blog, og jeg turde ikke at sige, at I kunne se min blog nu, fordi at der sad folk inde der, hvor man skrev computer, og sidst jeg optog den, så kiggede folk meget mærkeligt på mig, så det tør jeg ikke, så det er derfor, at jeg viser det på den her måde, og det håber jeg, at det er okay. Nu har jeg lige været i Matas, fordi jeg lige skulle have nogle engangsklapper, og så har jeg fået købt en julegave. Så jeg ved ikke lige helt, om julegaven skal være til min veninde Cecilie, eller om det skal være til en af mine pigevenner. Fordi jeg er så småt i gang med at finde nogle ting, som jeg ikke kan komme til at bruge, som jeg eventuelt kunne give til min veninde Cecilie. Og så fandt jeg lige nogle billige produkter. Jeg tror, det var en creme. Og så fandt jeg nogle små shampooer, som jeg tænker, det skal jeg da også få købt på et andet tidspunkt. Fordi der er faktisk meget på tilbud i Mads lige pt. Så det er jo mega godt til en lille fødselsgave eller julegave. Og de ting, jeg vil give i fødselsgave, skrøster julegave, det er nogle produkter, som jeg aldrig nogensinde kommer til at bruge, fordi jeg har så mange produkter. Og så har jeg en skål, et hjerteskål ting, jeg faktisk ikke aner, hvad jeg skal bruge til, som jeg så kunne give til min veninde. De ting, som jeg har brugt lidt af, dem vil jeg selvfølgelig ikke give gave. Dem kunne jeg eventuelt give væk, hvis det var, at folk var interesseret i det. Nu sidder jeg igen over ved mit hjørne, og jeg har sagt rigtig mange gange, at nu skal jeg rydde op. Men det tror jeg bare, vi dropper med at sige, fordi at
Det hjælper ikke rigtigt at sige noget, fordi at det bliver ikke rigtig bedre, kan man sige. Men jeg har da fået skrevet 2 breve nu, så det er meget dejligt at have fået sat næsten frimærke på. Jeg har bare skrevet B på, og så mangler jeg bare frimærket. Og så skal jeg have lavet en side fra Kronborg, så det bliver meget hyggeligt. Og så skal jeg have skrevet nogle breve. Jeg skal prøve at se, om jeg kan være kreativ med noget Hello Kitty papir. Jeg ved ikke lige, hvordan det bliver, men jeg tænker, at for at udfordre mig selv med de her pindebreve, venner, det ved jeg ikke. Men de breve der, så vil jeg prøve at klistre dem på, og så vil jeg prøve at tegne en Hello Kitty. Så det bliver spændende, som jeg ikke finder ud af det. Der er nogen på Snapchat, der har givet mig nogle rigtig gode råd til, hvordan mine videoer kan blive bedre. Og det ene, det er, at jeg skal øve mig i at sige det, jeg gerne vil sige. Men jeg tænker også, at det er okay at vrøvle en gang imellem, fordi det er tegn på, at jeg bare er mig selv, og jeg ikke sidder og tænker lang tid i fremtiden, og tænker, okay, nu skal jeg sige det her, nu skal jeg sige det her. Jeg tænker, at de her daily vlogger, det er bare nogen, der sådan kører, og nogle gange vrøvler jeg, men jeg tænker, det er også okay, fordi jeg er ikke helt professionel YouTuber endnu, hvis man kan sige sådan. Jeg har ikke dyr kamera og alle mulige flash med specielle lys ting. Jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder, men jeg tænker, at det er okay, fordi jeg er bare mig selv, og det viser jeg også i mine videoer. Nu er jeg i gang med at lave masser af mad. Jeg er i gang med at lave kødsovs. Jeg er i gang med at lave filet, og så er jeg i gang med at lave broccoli. Og hvorfor jeg vælger at lave alt det her mad, det er fordi, at kødet og kyllingerne, det udløber faktisk i dag. Og Oliver, han er så dygtig at købe ting, som udløber snart, fordi så er de billigere. Og så tænker jeg, så kan jeg lige så godt bare lave det, og så har vi der til et par dage. Og fryseren er også fyldt med alt muligt lækkert mad. Det er jo super, at vi kan købe billig mad. Klokken er kun 5:30 nu, og jeg er mega træt. Jeg har også bare været i gang hele dagen, synes jeg. Så jeg tror, at vi skal have noget kaffe, for ellers går jeg altså i seng kl. 8. Og det ved jeg, at Oliver ikke vil have, så jeg må hellere have noget kaffe her. Og så må vi se, om jeg kan finde ud af at slappe af nu, fordi jeg er træt, som sagt. Og aftensmaden består af rester, det vil sige frikadeller, og så skal vi have kogt noget pasta. Og så har Oliver lavet en lækker salat til mig, hvor vi har puttet majs, firkantede agurker og firkantede rød peber. Så det er meget lækker, nem salat. Men jeg håber, I kunne lide den her lidt lang vlog, og jeg tænker, at jeg vil slutte vloggen nu, fordi jeg er træt, og jeg ved ikke helt, hvor hyggelig jeg er, hvis man kan sige sådan. Fordi jeg måske bare vil sætte mig i fjernsynet, og slappe af. Så I må meget gerne skrive ned i kommentar, hvis I har nogle gode tips til, hvordan min video kan blive bedre, og så ses vi igen i morgen. Hej hej!